Best for Soil, et internationalt netværk, der har til formål at booste fire metoder om jordens sundhed i Europa. Hej, jeg hedder Saskia. Sammen med kolleger fra otte lande udvikler vi et netværk til at dele viden om jordens sundhed. I denne video kan du se, hvordan vi gør det, og hvilke foranstaltninger du kan bruge for at forbedre og opretholde en sund jord. Best for Soil er en del af Agricultural European Innovation Partnership EIP Agri. I Best for Soil indsamler forskere, landmænd og rådgivere fra 20 europæiske lande viden om jordborne sygdomme og skadedyr og formulerer den bedste praksis for at opretholde og forbedre jordens sundhed og frugtbarhed. Best for Soil hjælper landmænd og rådgivere med for det første at levere databaser over jordborende sygdomme og nematoder, som påvirker afgrøder, og for det andet ved at dele bedste praksis for at bruge dem. Alle informationer kan findes på 22 europæiske sprog. Sammen udgør de en samling af metoder til at forbedre jordens sundhed. Jordsundhed er jordens evne til at håndtere sygdomme og skadedyr ved at fastholde så lave populationer, at afgrøderne ikke tager skade. Intensivt landbrug lægger pres på jordens sundhed, og kombineret med flere restriktioner for brugen af pesticider, er der et stigende behov for alternative metoder til at håndtere og minimere påvirkningen af jordborgens sygdomme. Optimering af sædskiftet og implementering af kulturtekniske styringsmetoder minimerer risikoen for, at jordborne sygdomme når den økonomiske taskel eller at sygdommene i det hele taget forekommer. Best for sejls, databaser og beslutningsstøtteværktøjer hjælper avlerne til at designe et sædskifte og at implementere bedste praksis for en sund jord. Bedste praksis til opbygning og opretholdelse af en sund jord involverer brugen af kompost eller organisk materiale og grøngødning eller efterafgrøder. Disse metoder kan øge udbyttet, forbedre jordens sundhed, øge indholdet af organisk materiale og kan reducere sygdomme eller forhindre deres forekomst. Andre metoder såsom biologisk jorddesinfektion ved anaerobi ASD og biosolarisation kan bruges til at håndtere eller udrydde sygdomme og nematoder, alt imens en sund jord bliver opretholdt. Alle informationer, heriblandt Open Access databaser, en blog, videoer og inspirationsark, kan findes på Best for Soils hjemmeside. Alle praktikere kan starte med det samme, med at implementere passende sædskifter og innovative strategier til at kontrollere jordborne sygdomme og til at forbedre jordens sundhed. Best for Soil facilitatorer hjælper landmænd og rådgivere i 20 lande til arrangementer eller regionale konferencer. Hvis der er behov for det, kan de organisere workshops for lokale grupper, som er interesserede i at lære mere om specifikke emner dækket af Best for Soil.